og velkommen til en ny video. I dag kigger vi på et meget sjældent brugt, men meget vigtigt emne, nemlig invasiv blodtryksmåling. Med Corpuls 3T har vi ikke kun muligheden for at måle et enkelt invasivt tryk, men faktisk op til 4 på samme tid, og de kan vises samtidigt. Først vil vi vise dig alt det, som du skal bruge for at gøre dette. Vi bruger en arteriel trykmåling som et eksempel på, hvordan man sætter systemet op, hvordan man konfigurerer det, og hvordan man kalibrerer det. Invasiv trykmåling giver os mulighed for at udføre kontinuerlige og meget præcise målinger. Dette system anvendes regelmæssigt inden for arteriel blodtryksmåling. Det er selvfølgelig også muligt at måle cerebralt tryk eller venøst tryk. Her har vi alle komponenterne, som vi skal bruge for at udføre en invasiv trykmåling. Verena viser os nu de forskellige dele i detaljer. Udover den passende adgang på patienten, er den første ting, jeg skal bruge et trykmålesystem. Dette er rent faktisk et infusionssystem, men det har monteret en trykmåler her i bunden. Den kendes også som en transducer. Der findes forskellige godkendte fabrikanter, som du kan finde i brugsanvisningen. Du skal selvfølgelig overholde anvisninger fra den pågældende fabrikant. For at kunne tilslutte det hele på C3T, skal jeg bruge 2 adapterkabler. Det er det korrekte til denne transducer. Og derefter enten et enkelt kabel til en enkelt trykmåling, eller et Y-kabel, som jeg kan måle 2 forskellige invasive tryk med samtidigt ved hjælp af et tilslutningsstik. For at gøre systemet fuldstændigt, skal jeg også bruge en infusion og en trykpose. Andy, vil du vise os, hvordan man samler tingene? Ja, helt sikkert. Efter du har taget delene ud af emballagen, anbefales det, at du kontrollerer, at alle forbindelserne er spændte. Som det næste tilslutter vi målesystemet til infusionsposen, luk rulleklemmen og anbring infusionssystemet i trykposen. Nu puster vi trykposen op til ca. 250 mm kviksølv. Vi kan se, at der allerede drypper en smule væske ned i dråbekammeret. Vi kan fylde det halvvejs op. Før vi skyller systemet, kontrollerer jeg, at trevejsventilen er indstillet, så flow er muligt. Nu skal systemet bare skylles igennem, så det er helt luftfrit. Så snart vi åbner rulleklemmen, begynder der at løbe lidt væske ind i systemet. Så snart jeg aktiverer skyllefunktionen her, fyldes hele systemet med væske, og jeg kan kontrollere, at der ikke er luft i det. Det samme gælder også for trevejsventilens udgange. Du skal også kontrollere, at disse er uden luft. Nu hvor vi har udluftet hele systemet, og vi har tilsluttet det på patienten, skal vi selvfølgelig også tilslutte det på Corpuls 3T. For at gøre dette skal vi først forbinde de 2 adapterkabler med hinanden. Derefter når vi til patientmodulet, som vi har taget ud af tasken, så det er nemmere at se. Derefter sætter vi det orange stik i det orange hundstik på P1, P2. Derefter tilslutter vi transduceren på den anden ende. For at kalibrere det installerede målesystem, skal transduceren anbringes på patientens hjerteniveau. Systemet er derefter lukket mod patienten. Drej armen off på patientsiden. Et lille tip. Patientsiden er altid den side med den mindre fleksible slange. Den er som regel også farvekodet. Når jeg nu fjerner tætningsproppen, har transduceren direkte kontakt med atmosfæren. Vi er klar til at kalibrere. For at starte kalibreringen, kan jeg ganske enkelt klikke på kontekstmenuen og vælge kalibreringen her. Okay, Andy. Det er kalibreret med succes. Hvis jeg som alternativ har udstyr, der ikke har berøringsfølsom skærm, kan jeg udføre det via den normale menu. Så åbner jeg denne, vælger IBP og vælger derefter kalibrering P1. For at vise dig de andre muligheder i kontekstmenuen, har vi 4 invasive trykmålinger som eksempler. Lad os gå ud fra, at vi måler det intrakranielle tryk med P2, så kan vi også få vist det grafisk. Jeg åbner kontekstmenuen, vælger den ubenyttede fan, og her kan jeg vælge ICP. Vi kan nu straks se den intrakranielle trykmåling grafisk med en gul baggrund, der adskiller den fra alle andre invasive trykkurver. Det er også muligt at benytte indstillingshjulet til at åbne kontekstmenuen.
og jeg kan straks se alle de andre muligheder, der er tilgængelige på dette tidspunkt. Her kan jeg f.eks. vælge skrivehastigheden for den valgte kurve, eller jeg kan ændre amplituden. Auto er standardindstillingen her. Verena, gennemgår du lige ganske kort de vigtigste punkter for os igen? Ja, helt sikkert. Først og fremmest er det vigtigt at udlufte systemet fuldstændigt. Når der udføres en arteriel trykmåling, skal transduceren anbringes på patientens hjerteniveau, og du skal sørge for at udføre en kalibrering, før du starter målingen. Det anbefales, at du har dit eget system med de korrekte kabler, så du er sikker på at undgå eventuelle forbindelsesproblemer. Se vores andre videoer for at finde flere nyttige tips. Mange tak, og på gensyn.